Hej. Hej, Hvad er dit navn? jeg hedder Lukas. Hvor gammel er du? Jeg er 14 år gammel. Yes. Har du fritidsinteresser? I min fritid går jeg til håndbold mandag og onsdag. Ja. Har du nogle svagheder? Ja, jeg kan ikke finde at ramme mål i håndbold. Hvad er din gode svaghed? Jeg kan nogle gange ramme mål i håndbold. Og så er jeg god til matematik. Ja, din familie? Jeg har en mor, en far, en lillesøster og en kanin. Ja, det er fun fact om dig selv. Men det kan gerne bruge den her med kanin. Jeg skød en gang med kanin ned med en fodbold. Hvad? Udover det, så fik jeg hele klassen til at lede efter min bog. Det tog dem 35 minutter, og så fandt jeg den i min taske. Flot. Hvor bor du? Jeg bor på Hjertingvej. Hvad vil du gerne arbejde med, når du bliver stor? Eller hvis du får et arbejde, eller hvis du ved det? Jeg vil gerne starte mit eget firma. Der er jo mange, der kommer på kontanthjælp også. Ja, det Hvad skulle dit firma handle om? vi skulle sælge noget, ikke? Og så skal vi bare blive millionær, føler jeg lidt for. Ja. Jeg har også altid følt, at jeg blev millionær. Ja, ikke? Det kunne bare være en fed følelse. Meget. Andet? Ja. Nej. Jo, vi er ikke færdige nu, kammerat, vel? Hvor lang tid du går til håndbold? Jeg går til håndbold i 1 år. I 1 år simpelthen. Hvad spiller du i håndbold? Jeg spiller venstre fløj. Hvor gammel er din lille søster? Det ved jeg sgu da ikke. Hun går i 5. klasse. Hun er cirka 10-11 år gammel. Så det er min lille søster også i 5. klasse. Hun går i 5. Hvad er din livret? Blødkogt æg med kajsalat på Nyborg Grobrød. Spiller du computer? Det gør jeg da. Jeg har lige købt en ny computer for Shark Gaming. Vildt. Ja, ikke? Hvad spiller du? Jeg spiller Roblox. Jeg er så i level 20 i Fortnite. Det er fucking sindssygt. Jeg vandt mit first game i den sidste. Jeg er level 58. Okay, har du Robux eller hvad? Robux? Ja, lige nu har jeg 400. Jeg har lige købt mig lidt op i det. Men nu skal vi vise vores seje mikrofoneffekt. Så prøv at komme, Lukas. Nu løber vi lidt herned, ikke? Hvor de egentlig tænker, der kan den sgu ikke række ned. Men jo. Hvad siger I så? Og her står vi. Ikke også, Lukas? Kan du sige hej? Hej! Ja, vi vil egentlig bare sige tak. Skal vi lige prøve ned på den anden af skolen og se, om vi stadig kan høre os? Ja, det gør vi lige. Lukas har lige vel. Kan I stadig se mig? Det her, det er lidt en Finn Holger. Sig ja, hvis I kan finde mig. Ja, vi kommer ind og viser jer det her nu.